Det er fordi, de kigger ind i midtlane. Måske prøver de at få noget midt. De kigger altså her, hvor den her sejrsrak ud og står det der. Men det er flashing. Det er hvad? Det sker for. Never what? Vi har en vinder af Sørby Olympia! Og der har vi altså Taxvi, der... Han spiller top. Det er så deprimerende, den her for Ringu. Det er så deprimerende. Men er det endnu et kill her til Taxvi? Endnu et auto-tag. Han sparer det QA, og så får det. Og Gabi får så retur. Men det er altså en Viego i level 1, det her. Det er derfor, de bliver ved med at danse op i toplane og bare vente på det. Ja. Du kan ikke helt back nu alligevel. Jeg kan se, han har cancel 2 gange. Og bliver stadig alene. Og næste kill på midlane igen. De blank bliver bare læst. Og samtidig med Suko midt op i toppen. Og nu går det helt galt for Grøn Faktor. Og næsten får de cleanet helt bortet. Næsten. På et ace. Nej, den kom her alligevel. Kæmpe godt med. Ace. Det var vi kaldt en viking fra... Viking. Det er jo derfor, du de-ranker lidt. Det er fordi, du ikke spiller sådan noget som Kong Nidalee. Det er big brain move. Og nu er der simpelthen early fight. Early teamfight i... Og det var det, jeg snakkede om. Der kommer det der stun ind for Jax af. Og det ligner, at den går lidt i sig selv. Nu er det fordel til killermidten ser med range, mens de flygter. Ja, lige præcis. Re-engager lidt her med Rumble. Og der er simpelthen first blood for Jax. Ja. Og Slowpoke får de flere kills på den. Det er godt spyd for Nidalee her. Det er godt spyd. Det rammer Houdini, og Raku han flasher op og henter lige killet. 2 early kills til killermidten her. Killermidten ser simpelthen langt foran allerede. Der kan man se fordelen i killermidten. Og hvem skal virkelig stoppe den? Ja, Custom holder pressure, så Cadian ikke kan løbe mere op her. Ja. Rødberg kigger efter et back. Er det Custom, man leger med den. Kunne det måske være et solo-kill her? Kate kigger virkelig hårdt, men det er flashing! Det er hvad? Det sker jo for den! Det er en Cadian solo-roller. Det der var... Flasher rundt om windwallen. Og Older. Og Older for... Huskyggen. Huskyggen, ikke også? Det er vigtigt. Kom. Det, hvad? Nå. Vi kigger ind i toplane her. Det er altså Voldberg, der bliver called out. Ja, og Voldberg har altså også stadig Old her, og der kommer en Voldberg. Måske er det kill. Det er et kill på Jarvan. Der kommer en Caitlyn, der lige bliver blokeret der, og det er nu. Han har ikke noget escape overhovedet. Han kan ikke få noget ud af det overhovedet. En død. Altså, hvad laver Shaco lige nu? Shaco har alle sine junkcamps op, men de kigger så op i toplane. Popcorn kigger ind. Måske kan han få Gabi. Igen her bliver fanget ind. Jeg tror ikke, Shaco... Han har flash på ham. Og ikke execute. Og for lige præcis ikke executed. Overlever lige nøjagtigt. Men han går ind igen. Simpelthen ramt sit Det er han straffet for på Viego. Nå, stunden. Tror måske bare, han er ude. Raku kommer. Ja. Godt ganget, Raku. En del overextended fra Never Back Down op i toplane. Ja, Pop kan blive fanget anden gang nu. Og vælger at gå back ind hele tiden i stedet for, han alligevel lige at slå væk. Jeg tror, Theodor, jeg tror, det må være næsten være Theodor i toppen. Men måske er det fordi, de kigger ind i midtlane. Måske prøver de at få noget midt. De kigger altså her, hvor den her sejrsrak ud og står op igen. I bange for flere gange midtlane. Og det kan godt være, at de kigger hele vejen her. Altså, de mangler kun 2 kills for at vinde spillet, så de kan kigge hele vejen mod Gabi og mod Viego her. Er fanget i deres, begge faktisk fanget i deres plus lige nu. Og Shaco kommer lidt late ind. Jeg ved ikke, hvor meget Shaco hvor meget hjælp han er til. Okay, Gabi kører ind. Det er aggressivt, det der. Der er Q på ham, og han dør bare med det samme. De kan måske kigge hele vejen efter et win. Kigger ind. Det er for Old her på first. Og får vi et stun af. 3 ved 1, jeg tænker. Ja, det giver ikke. Den er finished. Okay. Ja, jeg ved ikke, men Never Back Down vinder 2 betalinger fra Jarvan. Og vi ser bare Annie bare push Shuko ind. Det giver god mening. Det er jo godt lige nu ud af en 2-2 ender oppe i toppen her. Kigger. Og midtlane. Er det Solo Bolo? Han er fucking oppe i toppen, og barnet er dødt. Annie og næsten Solo Bolo på midtlane alligevel. Richard dør næsten til tower-shotet her. Calculated. Han ved, hvad han laver. Man ved, hvad han laver. Ingen spørgsmålstegn. Don't worry about it. Han var fuldt klar, han lige kunne tage et shot der. Easy. Han havde... Spiller ud i Lensilla, han ikke? Så igen stunner han og... Gør det for. Okay, kigger ind. Til at komme tilbage her. Mordekaiser er altså level 2, så får altså meget bedre trade af her på Richard. Kan det være et kill, hvis han kunne flash shot? Det gør han. Jarvan er klar deroppe i toplane. Stampe kigger ind. Det kan være rigtig farligt. Det er Tritis-gamer med endnu årsag, han får det. Kæmpe misplay fra Stampe der. Det var ikke godt at Stampe der. Han havde en... Og de kigger altså også ind i toppen. Jeg vidste ikke, hvad der... Jeg tror måske Require predicted flashet her fra Mordekaiser. Får det af, rammer sit knock-up og simpelthen bare dræber ham. Men hvis vi skal ned på Stampe igen, altså han har bumpen på sig til start, og vil der stadig hoppe aggressivt ind på den. Bumpen springer, og så er han for lav og kan ikke komme ud. Ja, det er det samme faktisk. Begge to meget på den, at de kan holde ved. Ikke noget på.
laver TT-skemaer her til starter ikke noget, og de kigger virkelig ind i midt her, men de kunne godt kigge sted rode. Ja, kigger på Lukai, misser sit EQ, får killet her, de kigger videre på Stampe her, men hvis Tobimusen dør, så taber de. Tæt på, men igen et kill mere til Vikingen går som virkelig glorious way back herinde i spillet her, kill efter kill. Okay, Fur, han går ind. Og Fur, han tager first blood, og der bliver flashet her, og Fire, han sidder og chaser. Der bliver flashet fra Theodor ind, og her fanget Stampe. Er det et kill? Det er nemlig et kill her. Og simpelthen 2 kills til Never Back Down. Og der kommer simpelthen en solo-bolo fra Require. Det var tæt på, at der blev kastet noget på botsiden der, men jeg tror, vi er og ganke. CC. Skabe noget vision. CC. Lukke folk ned. Det ser ud til, at Cassiopeia her simpelthen bliver fanget. Cassiopeia leder efter et enkelt. Og der bliver fanget Theodoren. Og Bur, han sidder også og bliver ramt af en. Er det en 2v, Bur, han kan gøre? Der kommer W'en fra. Han tager masser af damage. Han tager simpelthen solo-moloen her. Den fortsætter ind på Renekton. Han kommer ind og one-shotter lige Cassiopeia her, men det ser ud til, at han har frie rammer til at få lov til at komme ud igen. Efter endnu en engage på Gabby her, men der kommer vist... bliver lidt low her. Ui, der kommer engage igen. Falder. Men Daisy laver mad damage. Daisy tager den simpelthen også. Og han dør. Overvej at blive invadet af en Ivern. Han blev basket af en stennæve, det var. Det er rigtigt, det er rigtigt. Altså, jeg tror sgu, Daisy jeg ville hvis jeg blev basket af en stennæve, for det. Daisy er broken. Ja. Skud ud til Happy. Et land her. Der kommer engagement, og sidste. Det var det. Det var simpelthen Viking Gråbrød, der tager sejren ved et 6 kill win condition. Yes. Tæt på at få CS. Bum, bum og bum. Der kom det sidste kill af fra Tobimusen ind og one-shottede den her Ivern support. Tillykke. Ikke en gråbrød. Positiv side. Theodor, han sidder bare og buskelusker. Det er... Eller, ikke buskelusker, men bare sidder indvis. Ja, men han sidder bare og giver vision. Ja. Han er faktisk human embodiment og er en ward, så... Jamen altså, det var også det, man sagde engang med Timo, at... det kan være, han bliver spottet af Shego, og Shego, han går ind her. Theodor, han løber flidet. Men han har Fur. Det virker til, at de behøves ikke en Timo jungle, der sidder og farmer, men Fur, han kan godt komme... Det er vist for at spotte, hvis der bliver invaded. Eller prøve at risken ved at prøve for eksempel at lave en 3-man mid. Prøve at rush det der tower der. Ja. De skal i hvert fald ikke prøve at få en... Vi kan se Theodor, han flasher. De går efter sidste kill. Ja, og der er... Og det bliver... tredje kill til Never Back Down, Never What. Vi har en vinder af Sørby Olympia! Jamen, så ved vi godt, hvad der skal ske. Slide, han skal have koldt vand. Jeg tænker på, det isbad. Super, let's go. Go get it. Hvis at... Jeg er på Jesus. Jeg er på Never Back Down. Og hvis det er, at Jesus vinder, så skal han tage et isbad. Hvis Never Back Down vinder, så skal jeg tage et isbad. Tusind tak for en super god turnering. 3v3. Sørby Esports. Olympia. Yes. Næsten den rækkefølge. Ja. Så... Tak for denne gang. Tak for denne gang. Det har været sindssygt hyggeligt at holde den her turnering endnu en gang med jer. Og vi håber, at I vil være med til den næste, som der er den 23. oktober. Så hold jer munter og hold øje inde på, Discorden. Der vil blive postet meget mere om, hvornår man kan deltage. Man kan faktisk næsten allerede deltage nu. Mester Shrimp. Og vi har simpelthen en lille sub her. Det er meget lækkert. Godt, at vi støtter op om det her. Og hvis vi kan slutte den af med det, som Theodor gerne vil have os til at sige. Never back down, never what.